Goddag og velkommen til Danske Banks Aktieanalysecenter. Vi har chefanalytiker Tobias Rissed med os, og vi skal i dag snakke om DK Company efter årsregnskab er kommet frem. Og jeg vil gerne starte Tobias med at spørge, hvad er negativt og hvad er positivt? Ja, mit aktieanalytikerhold, de har lavet nogle positive ting, og det positive er, at de har fået en eksplosion i ansatte de sidste par år. Dog kunne de godt barbere ned i de ansatte, da de har overtaget en masse virksomheder, så de burde kunne gøre brug af nogle flere stordriftsfordele. Så det er positivt, at de får stigende ansatte, men det skal holdes på et minimum. Og så positivt er også, at aktiekursen den forbliver forholdsvis stabil, og de har fået et de er steget i deres aktie i forhold til sidste år, men samlet siden børsintroduktionen i 2010-11, der er de faldet med 10 øre, så det er også. Og mere positivt, egenkapitalen er steget, og det betyder, at DK Company de leverer overskud år efter år. Det negative er, at de har nedskrevet for 12 millioner, hvilket er meget højere end sidste år, hvor det var på kun omkring 3 millioner. Og derudover så på grund af det stigende antal ansatte, så har de ikke formået at forhøje deres overskud per ansat, som de har gjort siden 2010 og 11. Så alt det her ser det godt ud for DK Company? Det ser rigtig godt ud. Hvilke planer har DK Company for at fortsætte den her gode kurs, den her stigning i vækst? Man skal ind og kigge på, om forudsætningerne for at sælge tøj de stadig er til stede, og de er presset af en stigende internethandel. De prøver dog at komme ind på markedet, fordi de har de her 3 ben, de gerne vil stå på, og det skal være et fundament for virksomheden, og det er en gros, detail og e-handel. Og de har simpelthen været lidt bagud med det her e-handel i forhold til nogle af deres konkurrenter, så de har valgt at simpelthen opkøbe Bonaparte for 2,2 millioner for at komme ind på det marked, og de har også aktiver i udlandet Bonaparte, så det ser godt ud. Yes. Hvordan ser det ud i forhold til konkurrenterne? DK Company har jo efterhånden et etableret selskab, men der er jo stadig konkurrenter som Bestseller, som er langt større. Ja, og Bestseller de øger også deres markedsandel ved opkøb, men DK Company de reagerer ikke voldsomt på det. De forholder sig til deres egen strategi om at have de her 3 ben, de står på, og så kun at opkøbe virksomheder, som de mener, der giver overskud senere på senere hen. Og derfor var det godt, de opkøbte Bonaparte, som vi mener vil være en stor fremtid for dem, fordi de kan komme ind på e-handel let den vej. Yes, det var alt. Tak for i dag. Ses næste gang.